Okay. Mit navn er Claus Popp Larsen. Jeg skal prate om Öppna tjänsteplattformar for smartare hem. Og smartare hem, det er jo lidt en del af den her smartare starten, og det synes som som du sagde, egentlig så er det jo samme kræver. Det var, vi skal bare placere det ind om de to olika områden. Men lad os spørge lidt med smartere hem. Og hvad er der, smartere hem, Jendigen? Og jeg gisser, at alle her har lidt sin egen opfattning om, hvad det egentlig er. For det er jo nogle ting, som vi har prøvet om i altså typ 15-20 år eller noget. Og jeg ved ikke, om det er hen, så det er ekstremt myk på den her tiden. Og det, som man prøver om iblandt, det er det her med, når man skal nævne nogle ting spektakulært, det er det her med, at tvætmaskinen, den skal tvætte sig på natten, af den er som billigst. Eller det kan være, at man vil kontrollere nogle ting, man vil kunne overvåge nogle ting. Og det, altså, det findes masser med olika saker, som man kanskje selv forkniber med smart og hemmet. Men altså, det går ind til så der jettefort. Det bliver mere og mere smart, og det går at købe sådan her konsumentelektronik. Konsumentelektronik, bolagen, de vil jo sælge masser med prøler til os. Men så kommer jo, altså til eksempel elbolagen kommer ind, larmbolagen, de gør jo jettesmarte løsninger. Altså det kommer fra nogle olika hold, va? Men det som er lidt gemensamt her, då, det er blandt andet det her med, at man hamner i sådan her en indlåsningseffekt. Det er ikke så, at alle pryler hjemme, de fungerer ihop. Altså det fungerer ihop, om man køber en pryl, som til eksempel, du kan se, hvad temperaturen er hjemme, men det kan ikke, du kan anvende den information for noget andet system. Altså de her systemer, de fungerer ikke ihop, og det måske de gøre på noget sæt. Men jeg tror ikke rigtigt, det kommer af det her med fra en konsumentelektronikken, for de kæmper jo om at sælge sine pryler og sælge sine tjenester. Så der man kan sende sig sygne på at åbne op, så at andre kan komme ind i udnyttet til samme system. Altså for det kommer de jo til at sælge mindre. Så der, om man venter lidt på det og siger, nå, men hvad er det egentlig, man vil åstadkomme med smart og hemmet? Og hvem er det, som vil åstadkomme det? Og det kanskje kan være en fastighedsæger, som vi hørte før også. En fastighedsæger, som vil have kold på alt det, som handler, alt det, som man kan mæte i sin fastighed, så man kan tage beslut på det og udvikle tjenester baseret på det. Eller det kan være en kommunal omsorgsforvaltning, som vi har ydt sådan her digitale omsorgstjenester. Hvor skal det gå til? Det kræver også nogle typer af smart hjem. Eller det kan være, vi har landbruget også, så det findes jo mye som helst. Det findes mange andre sætter, der kommer ind på det her. Men der er det kanskje indtil, at den, som erbyder den her løsning, som ansvar for løsningen, som har det her egentlige behov, det er indtil den, som skal sælge alle de her tjenester, altså som man kanskje kan slippe den her indlåsning. Og nu skal jeg give et problem, eller et eksempel, fra et kommunalt fastighedsbolag. Og så her, og dem er ganske moderne, var så her ser det ud. Og den er ganske job i den her bilden, og det er medvidset også, vi skal ikke gå igennem alt. Men det, som den viser, det er, at man mæter jettemange sakre og olika parametre i en sådan her hyfsat moderne fastighed i dag. Altså man mæter varmvarten, kaldvarten, temperatur i to olika stellen, man har passagekontrol, det findes brandvagt, hislarm. Det er det, som findes i fastigheden. Sen i lægenhederne, der findes det masser med sakre, som man kan mæte også. Og en sådan her normal fastighed, den kanskje har 8-10 paralleller system, egentligen, som mæter samme sak, eller som gør samme sak, de mæter ind til samme sak, de mæter olika samme sakker. Men det er 8-10 paralleller system, som gør samme sak. Så det findes en sensor, det findes et system, som samler ind sensordata og kommunicerer op til nogle tjenesteleverantører, der man udvikler tjenesten og så videre. Og de hænger ind til ihop, va? Altså det går ind til at føre data fra et system til et andet system. Og det er lidt problematisk, bør de her mange fastighedsækker at tykke. Så det som, og det er ikke bare i en fastighed, vi ser det, altså det er samme sak i hjemmet, og det er samme sak overalt, da vi bare får de her IoT-tjenesterne. Altså man har et system, som kanskje er jettesmart i sig, men de kommunicerer ind til ihop med andre system. Og der hamner man i den her indlåsningseffekten. Det er svårt at bytte ud en komponent. Om man har sat en jetteborg tjeneste, som man gerne vil have, om indtil den, som levererer systemet til en, kan erbyde den her tjenesten, der går det ind til at tage ind den tjenesten. Altså man er indlåst på det sæt, eller om man vil bytte ud mod en anden
sensor, som kanskje er mer noggrann. Da måtte man få det av sin systemleverantør. Og det ser ut som at man har mange ulike systemer at hantere. Det kan vi se hemmer selv vokser med alt det, som vi kan mase. Det blir litt jobbigt, men som man er interesseret av det i alle fall. Det blir mye redundant utrustning og mange parallelle kommunikationskanaler osv. Og alt i alt, det gjør jo, at det blir unødigt dyrt, jævnført med, hvor det kan være i stedet for. Det blir unødigt ressourcekrævende og unødigt energikrævende. Altså, vi kan tænke os, vi kan dele på 10 prøler og har en i stedet for 10 kommunikationskanaler i stedet for, vi har en kommunikationskanal og så videre. Og igen, det gælder ikke bare hjemme der, så det gælder alle de her steder, der vi vil bare applicere Internet of Things. Så nu har jeg en sådan her visionsbillet for et projekt, som vi har, som hedder Smartare Hem. Og det er som sagt en visionsbillet, og det er dit, vi vil komme. Og på noget sæt, vi ser, at vi har sensorer længst nær, og længst oppe har vi tjenester. Og det findes masser af mulige typer af sensorer, som man kan tænke sig, som har med fastigheden at gøre. Det kan jeg have med private tjenester eller sensorer at gøre, det kan have med vort og omsorg at gøre osv. Det findes masser af ulike tjenesteleverantører. Og normalt då har man altså en sensor, har et system, som då kigger videre op til tjenesteleverantøren. Men det som vi vil då, det er alt data, som man kan mase i hemmet, det skal gøres tilgængeligt for alle tjenesteleverantører. Altså så alt det vi maser, på noget sæt skal det være muligt for en tjenesteleverantør at komme over den her data. Om man får tilstand at komme over det. Vi kan ikke gøre det åbent for alle, da bliver det for enkelt for syven. Men det skal være muligt, det skal findes mekanismer, så man kommer over det. Om jeg godkender, at den her tjenesteleverantør kommer over det, så skal det være muligt. Og det er dit, vi vil komme, eller det er dit, vi sigter. Og jeg tror, det er dit, så man på noget sæt måske sigter på lidt til længere sigt i de fleste IoT-projekter. Eller aktiviteter. Kanskje man ikke skal gå hele vejen, men altså, man måske tænke på det her i alle fald. Og da, återigen, om vi går tilbage til den her, vi lægger til en ny tjenest 1, den blå tjenesten. Og det er nogen, som har en superbog tjenest, som de har tænkt ud, og som kan revolutionere alt. Men for at få ud den her tjenesten, du måske de hitte en sensor også, og du måske tage hand om alt det her med kommunikation og dataindsamling og sikkerhed osv. Så det giver så mye ekstra job, for at de bare skal leverere den her genialiske tjenesten. Men då, vi har det så, at i stedet for, at man kommer med tjeneste 2 her, der man då kanskje bare skal komme med sin sensor, men man behøver ikke at tage hand om det her kommunikation, dataindsamling og sikkerhed, for man kobler ind til på den her platformen, som redderen findes. Nogen tager hand om den her platformen. Det bliver så mye enklere, at komme og lemne ind, eller at leverere en tjeneste. Næste steg er då, det bliver, men okay, men kanskje man udnytter sensorer, som redderen findes der, eller datasjælder, som redderen findes i hemmet eller i fastigheden, og bygger en helt ny type af tjeneste, som det synes, som er en kombination af sådan her sensorer, som nogen anden aldrig nogensinde har kombineret før. Altså det første år, det bør blive rigtig interessant. Kanskje man kan tage ind nogle ekstra information om, at det kan være vædret eller nogen ting andet. Altså så det er lige til dit år, som at vi vil komme, så vil jeg have det som konsument i alle fald. Så enkelt skal det være for mig som konsument. Jeg kan bare søge på en tjeneste, og jeg ved, at den fungerer. Jeg kan søge på en sensor, og jeg ved, at den passer ind. Og det er forstås enkelt at stå og sige det her, var. Og det er nogle ting, men man kan bygge det i dag, var. Altså det kan godt bygge i labbet eller i en demolægenhed, og det har vi gjort også. Fast sådan måske det jo fungere på rigtigt også, når det står et perfekt slutter til eksempel. Eller om det er nogen, som vil tage det her til markedet, så det bliver kommercielt på rigtigt. Og der findes et antal udmaninger, og dem har jeg listet til venstre her. Og den hovedudmaning, det er det her med affærsmodeller. Og det, man hamner altid i den her, om det er så, man vil have nogle ting, som er åbent for altså tredjepartsleverantører, da vi vil hente den her indlåsning. Og det er det her med, nogen måste gå ind som tjenesteoperatør eller service operator, har vi den her røder, som står der. Altså nogen måste være sådan her tjenestemækler og tage hand om systemet, se til at alt fungerer, definere grænssnit, underholde grænssnit osv., og se til at det findes sådan her pengestrømmer mellem de mulige aktørerne.
Og den her rollen, den findes indtil rigtig i dag for IoT-system. Det findes lidt til småskaligt, men det findes indtil rigtig i stor skala. Men det er mange, som tester noget liggende, det var. Og jeg er sikker på, at det kommer bare at drøje et par år eller noget. Der kommer vi at se det her i mye større skala. Men det, altså det her med affærdsmodellerne, det er altid det job. Så når man skal dele på nogle ting, og det skal være øppet, altså der er det nogen, som måske tage hand om det her system og se til, at der er øppet også, og definere regler og så videre. Sådan har vi jo det her med ersætningsmodeller. Alle måske kunne tjene penge på det her. Og mens man kan tjene penge i alle led, då kommer det jo at kollapse. Der er ingen, som vil anvende det. Var. Altså bare om bare et af de her led, de her lager, indtil få penge, då kommer ind til det her system, der fungerer. Sikkerhed og integritet kommer at være ekstremt vigtigt, så det måske man tænke ind helt fra en børjern. Jeg skal ikke gå ind mere på det for nu. Kan jeg se? Jeg har 2 minutter kvar, okay. Sen kommer det her at lede til helt nye sæt at jobbe på. Og det bor der den, som udvikler systemet, og de aktører, som er med i systemet, kan man sige. Altså det er tjenesteleverantører, platformsægere, kan man sige, de som levererer sensorer. Men også dem, som altså behovsægerne, et fastighedsbolag eller en kommune eller nogen ting andre. Man kommer at blive tvunget at jobbe på et helt nyt sæt. Og jeg tror, det er det, som gennemlænger digitaliseringen, eller det er en vigtig del af det her digitalisering. Det er, hvad er det, som henter, når man skal jobbe med Internet of Things på rigtigt. Så her kommer vi dit, dog. Og det er, som sagt, det findes jo en til anden, men jeg tror, det står sådan her i startgrupperne. Og jeg tror, det gælder om at vise op gode eksempel, for det findes mange, som tester det her, og som tager det her helhedsgrebet. Og det handler både om teknik, og det handler om de her affærdsmodeller og samarbejdsformer. Altså man måske vise på rigtigt, at det her det fungerer rigtigt. Kom hen til mig, så skal jeg vise og høre det. Sen kommer det at kræve standarder, hvor man måske prøve at samme sprog på noget sæt, om nogle ting skal være øppet for andre. Og de standarder, de kan ikke altid findes på plads. Du måske man vælge ud sådan her subsæt af standarder. Sådan måske man har den her en marknadsplads i endingen. Altså som på telefonen, der findes en marknadsplads, der man kan vælge tjenester og se dem her, få en overblik over tjenesterne. Og dem her, og man måske jo, det synes man har tjenester også, det bliver lidt sådan her hønen og ægget. Og så tror jeg, det er vigtigt det her, man måske våge tester. Og man måske hitte affæren, som vi hørte før fra en lutherfarm også. Altså den som levererer det her systemet, måste forstå, hur tjener man själv pengar och hur har det ett värde för dem som använder systemet. Och i slutändan, då tror jag, när man ska söka in det här, jag är inte säker på det här hamnar, alltså det här med smartare hemmet, det kommer inte från konsumentelektronik i första hand, som sagt, med att det är öppet på riktigt. Det kommer genom ett bostadsbolag eller en kommun eller någonting, som då ska handla upp ett system. Och då måste de här kraven komma i en upphandling med vilka funktioner vil man har. For mens man handler op det her på et sæt, så kommer man ind til at få det. For det her, det kan man tage hente bare. Så det er indtil initialt i alle fald. Men grejen er, at da kommer vi frigøre innovationskraften. Altså tænk om alt sensordata er tilgængeligt for alle, som kan anvende den osv. Så vi kommer at få flere tjenester, bedre tjenester, billigere tjenester og enklere tjenester. Og nu sender jeg mig lidt til hoser til. Jeg vil bare vise, at vi holder på at gøre det her i et Vinnova-projekt, der vi har hela landet där vi har alla de här aktörerna. Ja. Så nu slutar jag. Yes. Tack så mycket Claus. Tack Claus Popp Larsen. Ja. En snabb fråga. Finns det någon anledning att tro att inte det är Apple och Google som kommer att erbjuda 2 konkurrerande plattformar även för detta område? Nej, det var bara om de gör det. Men jag har inte sett det än va? Ja, fast alltså Google med sin termostat och den här plattformen ja. Som hör till det. Men, det är fortfarande det här med Google. Man kan dela på mycket med Google ja. Och ta in sensordata och allt möjligt. Ja. Men det är fortfarande det här med att dela på data. Den finns ju inte riktigt. Nej, till exempel i ditt fall. Nej. Kanske du vill ta den här temperatur och dela med din värmepump.
Ja, ja. För att den behöver det. Du, ja. Och det kan du inte göra, eller du vill dela den med din granne som ska se om det är okej. Okay, ja, eller ja, ja. Men de mekanismer finns inte riktigt än. Och de måste på plats också om det ska bli sådan här riktigt bra. Ja, ja. Sen kommer det att bli bättre och bättre ständigt. Va? Men om jo, det ska bli riktigt bra så... Samtidigt är det ju en stor affär och den här typen av företag, de söker den typen av stora affärer. Så att det, så jag, menar, jag har svårt att tänka mig att... Telia Sonera, eller Telia som de heter nu, att Telia att de har mycket att sätta emot om Google vill ta den här marknaden. Nej, alltså, jag tror det beror lite på vilket segment man går in på till exempel. För nu om man går ut i, om man tar kommunerna, då, jag tror Google har inte tillräckligt med kunskap om alla svenska kommuner till exempel. De vill ha någonting som är sån här riktigt storskaligt. Vi har en fråga. Daniel har ställt frågan förut och vill ställa. Har du en mikrofon? Ja, jag har mick. Det är Daniel igen. Lite kort. Jättekort. Det här med affärsmodellen. Vad är det ni ser som är en utmaning där? För att jag tänker, hela open source-communityt har ju bevisat om och om igen att de har affärsmodeller som håller nästan bättre än de gamla proprietära. Går inte att anamma en open source-modell rätt upp och ner på det? Att man levererar ut en bra produkt, men vill man ha inbyggd säkerhet, vill man ha supporten, vill man ha lullullet, vad kostar det? Det känns jätteenkelt tycker jag. Ja, men varför finns det inte ändå? För att ingen har gjort det. That's it. Det kan vara för att ingen har gjort det. För att ingen har gjort det. WordPress. Ja. Jag betalar 2,5 tusen i månaden för en massa lullullgrejer. Mm. Men det är gratis, egentligen. Det är bara en tanke. Ja. Gott. Då tackar vi Claus och så ska du få lite choklad för en god insats.